præsident og fru Rivera. Det er med meget stor glæde, at prins Henrik og jeg i dag byder Mexikos præsident og fru Rivera velkommen til Danmark. Et besøg, som understreger de gode relationer mellem vores to lande, som er mere, som det er det første mexikanske statsbesøg i Danmark. I Danmark står der stor respekt om Mexikos rige kultur og historie, som jeg også selv har haft den glæde at få indsigt i. Vi er imponerede over, hvordan Mexico i dag fremstår som et moderne land med en aktiv involvering i den globaliserede verden, samtidig med, at man har formået at fastholde sin kulturelle identitet, forankret i Latinamerika og i sin egen historie. Jeg ved, at de her præsident har spillet en vigtig rolle i den fortsatte udvikling af Mexico til gavn for landets befolkning. Jeg husker med stor glæde mine to tidligere besøg i Mexico. I 1966 besøgte jeg i Mexico som ung tronfølger og husker endnu den varme og venlighed, som jeg overalt blev mødt med. Jeg fik ved selvsyn lejlighed til at gå på opdagelse i den rige mexikanske kultur. Blandt andet besøgte jeg Monte Albán-ruinerne i Oaxaca. Samme varme venlighed mødte min mand og jeg under vort besøg i Mexico i 2008. Vi besøgte både delstaterne Michoacán og Chiapas. Besøget i Tarecuato i byen blev et af højdepunkterne under vores rejse. Baggrunden for, at vi besøgte netop denne lille by, har rødder langt tilbage i historien. Allerede i 1542 kom en ung franciskanermunk, broder Jakob, eller bedre kendt som Fray Jacobo de Daciano, til Nyspanien. Han var en yngre søn af kong Hans af Danmark, en af mine fjerne forfædre. Han blev missionær med en ambition om at redde den oprindelige befolknings sjæle og brugte resten af sit lange liv i Mexico. Vi havde under besøget den glæde at se den kirke og skole, som broder Jakob grundlagde i byen. Skolen eksisterer stadig, og hans navn bliver den dag i dag æret i byen. Broder Jakob var et ganske særligt menneske. Han forsvarede den oprindelige befolknings rettigheder mod det daværende spanske kolonistyres forsøg på formelt at klassificere dem som ikke-menneskelige. I Tarecuato fik vi den varmeste modtagelse, man kan tænke sig, og vi fornemmede, at vi kom meget tæt på en side af den mexikanske folkesjæl med dens farverigdom og spontanitet. Det dansk-mexikanske venskab går langt tilbage. Det glæder mig således, at vi næste år kan fejre 190-året for underskrivelsen af den første dansk-mexikanske traktat. En traktat om venskab, handel og søfart. Det er en glæde, at samarbejdet i dag mellem vores myndigheder er så omfattende. Det gælder særligt inden for sundhed, energi, miljø, klima og grønne løsninger, hvor en række bilaterale aftaler definerer samarbejdet til gensidig gavn for vores lande og befolkninger. Det er også meget tilfredsstillende, at samhandlen mellem vores to lande i de seneste 5 år er vokset med godt 50%. I Danmark er der et større antal virksomheder inden for sektorer af stor interesse for Mexico. Vi mener, at disse danske virksomheder er blandt de fremmeste i verden. Direkte investeringer fra danske virksomheder i Mexico har i en årrække ligget mellem de 9-10 største blandt de europæiske lande. Jeg håber, at både samhandlen og virksomhedernes investeringer i begge vores lande fortsat vil vokse. Globaliseringen og den gensidige afhængighed gør vores samfund både rigere og mere dynamiske til gavn for alle. Det betyder også, at problemer og udfordringer bliver grænseoverskridende og derfor skal løses i fællesskab. Begge vores lande bidrager aktivt hertil via samarbejdet i de forenede nationer. Det gælder ikke mindst på
udviklingsdagsordenen, hvor vores lande i samarbejde bidrog til vedtagelsen af FN's nye globale bæredygtighedsmål sidste år. Det dansk-meksikanske samarbejde har aldrig været så omfattende som i dag. Men det er fortsat et stort uudnyttet, men der er fortsat et stort uudnyttet potentiale for yderligere udvikling. Derfor er det også glædeligt, at der i forbindelse med dette statsbesøg bliver undertegnet en række konkrete aftaler mellem vores landes myndigheder for yderligere styrkelse af samarbejdet inden for blandt andet sundhed, klima, energi og handel. Tillige vil der under besøget blive undertegnet aftaler mellem myndighedsinstitutioner og virksomheder, der til gensidig gavn skal fremme vores samarbejde på disse områder i de kommende år. Det er mit håb og forventning, at dette statsbesøg må blive startskuddet til et nyt og spændende kapitel i vores fælles historie. Med ønsket om fortsat lykke og fremgang for Mexico og dets befolkning, hæver jeg mit glas sammen med prins Henrik og udbringer en skål for Mexikos præsident Ojo Rivera. Thank you so much, Your Majesty. Have a good time. Pasante.